Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er det lørdag formiddag, og Holly kommer om ikke så længe. Vores barnebarn Holly og vores datter Sofia, som har sovet Holly i nat. Og nu skal Holly sove her, fordi hendes forældre skal til bryllup. Malle har puslet lidt derinde. Hun er ikke stået op endnu. Thomas og jeg sidder inde i stuen, og jeg sidder og tænker på, at i dag vil jeg prøve at lave en video til jer, der var en hel time. Jeg har aldrig gjort det før, og jeg tænker, det skal være en slags film. Ja, så det håber jeg kan lade sig gøre, og håber stadigvæk, I synes noget underholdende, selvom det bliver en meget lang video. Jeg ved også, at Thomas har lavet noget på YouTube, så han vil Family Gaming, hvor Holly er med. Jeg tror, det er en tegnevideo. Vi skal se, hvor god Holly er til at tegne. Mm, det er rigtigt. Er den ikke på? Er den ikke på at komme på her til morgen? Jo, den er på. Uha, der er masser. Og i morgen kommer Brian på. Ej, ja. Den skal jeg se, om Brian kan tegne i det hele taget. Jeg har aldrig set Brian tegne. Men der er masser af underholdning til jer. Så ja, husk at abonnere på kanalerne. Ja, men I får simpelthen alt at se i dag. Nu tænker jeg at lave noget morgenmad til Amalia og Thomas. Og det bliver bare noget sundt, nemt morgenmad. Jo. Men i hvert fald så får vi lige sådan noget cheesy vaniljeyoghurt. Det smager dejligt, og vi skal ikke have så meget, fordi vi skal bare lige have lidt i maven, fordi ja, vi tager sikkert noget frokost, når de andre kommer, så det var bare lige for at få lidt. Thomas og Malle, de plejer at kunne lide det her vanilje crunch. Ja, honningristet crunch med vanilje. Det kan de rigtig godt lide. Så vi får lige lidt på her. Så synes jeg godt, det er mærkeligt, så er det altså lige at gøre det med venstre hånd. Og det er en lille smule svært at styre kameraet. Og sådan. Og jeg kan bedst lide asisk klassisk crunch. Det synes jeg er lækkert. Så det får jeg lige på min yoghurt her. Og så fordeler jeg lige nogle vitaminpiller. Jeg har de her små. Det er faktisk juletræs, eller jule tam tam, der står baby it's cold outside, reklamation. Men jeg bruger dem til vitaminpiller, så får man lige sådan en hver og sin yoghurt. Altså vi spiser en multivitaminpille og en kalkpille, og Malle og Fia plejer at få de her vitaminpiller, der ligner vingummibamser. Og det er fordi, at jeg har et eller andet imod at sluge piller, så hvis jeg kan få nogle vitaminer ind på den måde, så gør jeg gerne det. Så er vi klar til at dele morgenmaden ud her. Kommer lige en ske i hver. Og hvis jeg mumler lidt i dag, så er det fordi Thomas og jeg, vi sov først klokken 2 i nat. Vi så nogle rigtig spændende dokumentarserier om forsvundne fædre, nogle gange forsvundne danskere, og hvad sådan noget hedder. Det er så spændende, alt det dokumentar. Så vi glemmer helt at sove. Nå. Jeg går lidt med noget til Malle, og det er sådan set hendes vitaminer og hendes mad. Så kom jeg med lidt morgenmad til familien, og nu skal Thomas smage på sit først. Det var en meget lille ske. Ja. Mm. Det er godt. Og hvad er det for noget drys, du har fået på? Det er ikke Isis i hvert fald. Nej. Eller Isis, eller hvad det hedder. Det er den anden der. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Vanilje crunch. Nå. Mm. Det kan du godt lide. Jo. Så nu maler vi bare, at Malle kommer ind til os og lige hygger med os og spiser. For huset fuldt af gæster her lige om lidt. Kom og sig hej. Hej Fluffy. Hej Fluffy. Hej Fluffy. Tror du snart, vi får gæster? Hvad? Tror du snart, vi får gæster? Åh, det tror jeg. Er Carla henne? Åh, hvad er det Carla? Carla. Er det mors Carla? Carla, hun snorker, når hun trækker vejret. Hvor gammel er Carla, Malle? 6 år? Bliver du 6 år, hva? Bliver hun 6 år? Ja. Glæder du dig til, at veninden kommer, Malle? Ja. Hvad skal I så lave i dag? Vi skal ned i center. Hvad skal I så købe? Skal
Åh, hvor lækkert. Jeg tager ved på, at du tænker på de der apokke, hedder det det? Ja, og så skulle jeg også have været en drøm, fordi sidste gang, vi havde en legeoplæg, altså ikke en drøm, som var bare en legeoplæg, så var jeg så smagt på en japansk drøm for første gang, men så kunne hun tilbage lide det, og nu siger hun sådan lidt hver gang, vi skal i sådan noget, så siger hun, at hun, ej, skal vi ikke købe de der japanske drøm? Ja, ej, de er også gode, ikke? Ja. De er bare lidt dyre, det er ikke 20 kroner per stykke. Det er det værd. Det er det værd, ja. Hvis du elsker det, så er det det værd. Carla, kom over til mor, Carla. Carla så cute. Carla så cute. Oh, Fluffy så cute. Fluffy så cute. Oh, hvor er Mille hen? Hvor er Mille hen? Ej, der er nogen, der griner ud her. Det må være nogle af naboerne, hold op, de griner højt. Vejret er altså også helt fantastisk, Mal. Du skal næsten komme ud og mærke. Så vil du hoppe i en sommerkjole, når du mærker det. Det er virkelig skønt. Mal, tager du ikke til Carla? Carla, er du sød ved Malle? Er du sød ved Malle? Hva? Prøv at tage en, Malle. Du skal ikke være bange, bare tage en. Ej! Carla! Jeg tror, det er, fordi hun tror, I leger. Carla! Nej, hun gør, hun hedder mig rigtigt. Carla, vær sød ved Malle. Tag hende bare. Ej! Ej, Carla! Vil du være sød ved Malle? Hun vil bare kæle dig. Stopper du, Carla. Carla! Ej, Flokke hopper op på din ryg. Vil du lade være at være sådan en gnavpot? Vil du lade være at være sådan en gnavpot? Og når Malles veninde kommer, ikke også? Så må du ikke løbe efter hende. Er Emily bange for hende? Ej. Jeg ved heller ikke, hvorfor hun gør det engang, men jeg tror bare, hun vil vise, at hun bestemmer. Jeg tror, det er sådan et eller andet. Tør du ikke tage hende? Jeg tager hende. Det vil du tage hende langsomt. Nej, hvis jeg tog hende hurtigt, så ville hun jo også lide mig. Prøv det. Bare prøver at komme tæt med. Prøv. Carla, vær sød. Nu siger jeg, hun skal være sød. Kan du ikke se et eller andet? Carla, Carla, vær sød, vær med. Vær sød, vær med. Så bare tage hende med. Carla, Carla, vær lige sød, vær med, ikke også? Vær lige sød, ikke? Vær lige en sød hund, ikke? Ja, du er så sød, dig, du er så sød. Prøv at tænde op, Malle. Prøv at spille, det er fordi, hun ikke vil have, man bærer på hende, tror jeg. Det er så stor hende. Nej, ikke helt så, men lige så snart man bærer på hende, så begynder hun nogle gange. Carla, lad lige Malle tage dig. Ej, Carla, vil du lige være sød hund? Bed hun om alle. Ej, er du okay? Ja. Yeah. Carla, ej, tror vi, I leger? Nej, hun ved sgu da ikke. Carla, Carla, så stopper festen. Nu skal du være sød og være med. Ej? Så kan du godt gå og lægge dig. Hvis ikke du er sød og være med, det var ikke sjovt. Jeg tror desværre, det er, fordi nogle gange så leger vi med nej, hende. Nej, Morten. Hun gider jo rigtigt. Ja. Så gå og læg dig. Nej, så kan du godt gå og lægge dig, Carla. Nej, farvel med dig. Så, bye bye. Nej, gå og læg dig, når du gider, Amalie. Sådan. Så fik jeg lige børstet mine tænder og ret mit hår og fik lidt solcreme i ansigtet, fordi jeg tror simpelthen, at vi sidder ude i dag og nyder vejret på terrassen. Så tror lige, at jeg går ud og rykker lidt rundt, for lige om lidt kommer Nadia Brian. Holly og Sofia og Amalies veninde er også på vej, så jeg tror lige, jeg går ud og gør klar på terrassen, så det er rigtig hyggeligt. Hvad så, hunibassa? Carla, er du sød ved Amalie? Er du sød? Ja. Og så tænker jeg, at vi tager kaffen ude i haven. Og jeg tør ved på, at det første, de spørger Holly og Sofia, det er, om de må bade, og selvfølgelig må de det. Tomatplanterne, de gror helt sindssygt, som I kan se. Dejligt. Og Thomas er ved at varme spagen op. Kan det være, at vi skal sidde spag senere? Det er bare så hyggeligt. Herover har Brian forklippet hækken, så det er dejligt. Så jeg tænker, vi kunne sidde her i chassalongafdelingen. Vi har også en markise, hvis det bliver for varmt. Jeg rykker lige lidt rundt på det. Så fik jeg lige rykket lidt rundt. Så er der sådan lidt mere hyggeligt her, så tror jeg lige, vi lukker lidt ind til Thomas' kontor her. Og... ah, den
trives det fint, den her. Jeg kører lige med kisen lidt ud. Håber jeg ikke, at der falder edderkopper ud i hovedet på mig. Nu skal jeg se med kisen. Det er meget hyggeligt at have med kisen, fordi så kan man også sidde her. Så dem, der vil have sol, de kan sidde derovre, og dem, der ikke vil have sol, de kan sidde her. Så. Så kan der nogen, der vil have sol der, ja. Og herover der er skygge. Det synes jeg, der er meget fint. Ikke, Fluffy? Nå, jeg prøver altså lige at gøre det lidt mere hyggeligt. Jeg tager lige den fine lanterne hen her. Jeg fik af mine forældre. Ja, så lige kan se lidt hyggeligt ud, ikke? Og denne her lille frø, jeg synes simpelthen er så sød. Der skal ikke så meget til nogle gange, før det ser hyggeligt ud. Og så skal vi bare have lidt kaffe ud. I tror, det er løgn. Jeg har lige mærket de første regndrupper på mig, og jeg er ved at gøre klar her på terrassen. What the sker der? Når bare med kisen lidt længere ud, så... Så længe det ikke regner meget, så... Så holder det i hvert fald lige for cola og slik og sådan noget, vi har sat på bordet. Vi skal også have lidt kaffe ud. Så holder det i hvert fald lige tørvejr henunder. Og jeg har også taget nogle strandtæpper ud, fordi det er enormt hyggeligt med strandtæpper. Det svinger åbenbart meget vejret i dag. Det er altså fedt med sådan en markise her. At man lige kan sørge for, at man sidder tørvejr. I hvert fald lidt til, at det lige er dryppet af. Og så tænker jeg lige på, at vi laver det lidt hyggeligt her. Med sådan lidt strandtæpper her, man kan sidde op af. Det giver sådan lidt hygge herude. Jeg har købt flere af de her strandtæpper. Det er bare nogle fra Netto, så det er ikke fordi, det er noget sådan... dyrt eller noget, men det er bare super hyggeligt, og ved sommeraftener kan folk lige tage det over så lidt, ikke? Så nu sidder jeg faktisk her, klar til at få gæster, og håber, at det holder op med at regne. Det kunne være så hyggeligt med en solrig dag, når vi også bliver så mange i dag. Ja, jeg sætter mig lige her og venter. Det er begyndt at smådrøbe, da jeg var i gang med at gøre klar derude. Nå, okay. Men, det var da noget af en forandring, hva'? Ja. Jeg synes, solen den skinnede fra skyfri himmel her til morgen, ikke? Ja. Men jeg tror også, jeg har lovet at regne. Det er jo stadigvæk lummert. Vi kan jo stadigvæk sidde ude, men jeg ved ikke. Ja. Nu er klokken snart halv et. Jeg tror også lige, jeg ringer og hører Nadja. Ja. Fordi jeg troede, de ville være her ved 12-tiden. Ja. Bare lige høre, hvordan det står til. Så I call Nadja. Jeg er lige snart med Nadja. Hun er på vej. De er lige kørt ind til Jyllinge, så... Det bliver også dejligt at snakke med Sofia igen. Hej, to piger af. Nå, jamen lige, det bliver hyggeligt, at du skal sove her. Så skal jeg rigtig klemme ud og gøre for skrækket nat. What the fuck? Er det dejligt? Ej, vi skal nok lade være. Halløj. Halløj, Sofia. Jeg savner, at vi sagde farvel til hinanden. Kan vi ikke aftale, at vi altid siger farvel til hinanden? Så krammer, skat. Må jeg lige få lov til at stemme? Ja, hej Holly. Jeg blev lidt ked af, at vi ikke nåede at sige farvel. Var det derfor, du ringede om aftenen? Ja. Åh, hun havde faktisk prøvet at ringe 11:45 eller sådan, Nadja. Hun sov 11:45. Så var det 10:45. Kom og kram den og sammen. Jeg blev helt ked af, at vi ikke nåede at sige farvel til hinanden, skatter. Nej, hvad så, Brianne? Har du fået shorts på? Nej. Ej, det var godt. Lange, fine bukser. Ja, ja. I ser sgu godt ud. Ja, ja. Også dig, Hallie. Men Nadja, Brianne spurgte mig, hvordan var der. Kan man godt tage shorts på til bryllup? Så sagde vi, Brianne, vi tror, det er lange, fine bukser. Ej, Nadja, hvad er den flot, den kjole. Er den ikke ny? Nej, det var den, du havde på til min 50-års fødselsdag. Er du smuk? Hvad er det, du gemmer? Jeg gemmer ikke noget. Jo, du gør. Så hold nu op. Hvad er det, du gemmer, Nadja? Hvad er det, Brian? Hvad skal du bruge vådservet til? Et buks. Ja, til numsen. Et buks. Er numsen holdt klør? Ja. Ej, gør det? Nej. Nå. Det er bare buks og fnuller. Åh, vi har jo ikke nogen kar. Eller hvad hedder sådan en fnuk? Men Nadja har vådservet ude på toilettet. Hold det. Ja. Eller vi har...
Ja. Så det er gået godt med pigerne? Ja. Så gik det ud. Nå, det var godt. Der bliver også gang i den i dag. Malle har også en veninde på besøg. De var inde og på slik. Oha. Inde i Glostrup. I Glostrup? Mm. Er der en stor slikbutik derinde? Det er bedst. Jamen, jeg har aldrig været derinde. Det er frisk. Ja. Men jeg har aldrig været inde i Glostrup. Ja. Jeg skal lige snakke med nogle kameraer. Okay, jeg slukker lige. Og Brian, både servianerne er ude på toilettet. Nej, han er en stumsålklæk i dag. Ja. Det er fordi, jeg skulle have haft min Tommy Hilfiger højhælet på. Men Tommy Hilfiger? Men Brian har smidt min væk. Brian, du har ikke smidt en Nattis sko væk. Skal jeg Tommy Hilfiger på? Ja, det er da et dyrt mærke, mand. Ja. Det er sådan nogle høje sko, jeg har købt for mange år. Du har smidt den ene væk. Ej. Men Nadia, jeg har nogen, du kan låne, hvis du lover, du passer på. Okay, må se, mor. Det der guldsko, jeg havde på til min 50-års fødselsdag. Jeg vil gerne prøve, mor, men jeg er meget specielt med høje hæle. Okay, men du lover, du ikke udlægger dem? Ja. Og jeg får dem igen, så vi ses. Ja. For det er de eneste høje hæle, jeg kan gå i. Jeg kan heller ikke gå i alle høje hæle. Hej, skat. Så prøver jeg lige at finde dem. Jeg tager lige det her ned. Åh, shit. Ej, det var en iPad. Oh my god. Thomas, kan du ikke lige tage den iPad? Jeg kom til at smide på gulvet. Ja, okay. Der er nogen med blonder. Blonder? Nå, Nadia, nu kigger jeg lige. Det her, ikke? Det er min yndlingssko. Hold da, Magle. Og det er det eneste, jeg kan gå ind med høje hæle, fordi at det er sådan lidt åben, at den er så elegant. Den er så flot. Det er det eneste høje hæle, jeg kan gå ind. Ja, den må du låne. Men bare husk ikke at ødelægge dem, for jeg elsker dem. Fordi jeg har meget svært ved at gå i høje hæle. Ja, ja, det er der. Er det ikke flot? Nej, jeg låner min guldsko, Thomas. Ja, hvordan ser det her ud? Det er da så flot. Det er så flot, ja. Er det? Ja. Det er meget bedre end de der sorte... Det er virkelig fint. Er det bedre end de sorte? Ja. Ja. Wow, du bliver så høj! Og så jeg fik jo lavet negle i går. Ej, Nadia. Ej, hvor er de flotte. Hvordan kan de være så lange? Er det ikke min egen? Nå, for det her er min egen, nej. Det er ikke min egen. Wow, nu er de. De er flotte. Ej, I ser jo skide godt ud. Jeg skal da have et billede af jer. Jeg er da ikke klar med jer. Wow, vi skal da have et billede af jer. Ej, hvor er du høj nu, Nadia. Ja, nu bliver jeg høj, Brian, fordi Brian er bare en lille mand. Nej, Brian er da ikke en lille mand. Er der næsten et hoved mindre end Thomas? Ej, nu må du være sød ved Brian. Du er altså ikke højere end Brian, Nadia. Nej. Nej. Ej, du må da ikke hive ham i brystvorten, Nadia. Nå, vi tager lige fælles billede. Og det må vi ikke gøre på børnekanalen. Men nu, du skal da ud og have kaffe, Nadia. Jeg har kun 10 minutter i. Nå, så må du lige med ud. Ej, hvor du er så elegant i dag. Mor, det er meget grimt, at de er pink med negle. Nej, det er så smukt. Det kan også blive for blot, ikke? Ja. Du ser så godt ud, Nadia. Ej. Hej, det står ikke sådan på dit parfra igen. Ej. Du danser altså ikke noget til dans. Nadia, du er da helt oppe at køre i dag. Ja, jeg skal til fest, mor. Ja, bare du og mig. Hvorfor fanden har du taget en kuvert, der ikke passer til kortet? Det var det. Altså godt skulle til bryllup i dag. Hvad, Thomas? Ja, det er da hyggeligt. Ja, vi har ikke været til bryllup i 100 år. Var det ikke vores bryllup, det sidste bryllup, vi var til? Altså, jeg har kun været til et bryllup i mit liv. Jo, det var det, vi sådan set. Og vi skal til min datter, vores datter Simone. Ja, vi skal snart til bryllup, ja. Ja, meget snart her sidste sommer. Glæder mig. Hvad var du ved at købe? Et bryllupsdagskort, tror jeg. Ja, tillykke med kårbrylluppet. Nadia, hvis han var kommet ud med et kårbryllupskort. Jamen det er også fordi, jeg havde lidt problemer med at finde et bryllupskort i går, så jeg sagde til mig, kan du ikke lige kigge helt Viby, om det her bryllupskort, der han skulle op og hente mormad, fordi jeg havde virkelig problemer med at finde et bryllupskort. Nu kommer jeg hjem og smider, hvor de ikke har hovedet på. Det var trods alt et bryllupskort. Kan vi ikke bare sige det sådan? Men Nadia siger, hvorfor du tager et bryllupskort uden hovedet på? Men det var det eneste, der var, jeg havde forstået. Og det var også sødt, Nadia, han fandt. Det ser så også fedt ud, at man har birkenstokfødder. Hvad har du? Kan jeg se farven? Ja. Hvid, brun. Ah, okay, det klemmer vi selv. Jeg kender nogle birkenstokfødder. Hvad er det nu, du ser? Har jeg så meget puder på mig? Nej, du ser så smuk ud. Hvordan har du sat dit hår så flot? Det er en donut. En donut? Det var jeg bagte i går. Nej, det er sådan en hårdonut, man kan få det. Så skal du ind til Malles fugl. Hun vil sætte sig lige oven i dem. Det er tid på. Donerne i Roskilde. Donerne? Ja, de der donut. Hvad er det for nogle donut? Donuts. Det er donuts. Ja. Det vil bare sige.
donut? Ja, det er en bagel. Nå, jeg tror, han snakker om kage. Det er en bagel. Det har Thomas smagt. Men det var sandwichudgaven. I skal også prøve en bagel, men den er så svær at spise. Ja. Så får du lige sådan en bolle med ost og ralapeller, så kan du lige være i syv. Jeg prøvede det før i... Hvad fanden var det? Ilva? Eller hvad fanden var det? Ja, det var Ilva, det er mange år siden, Thomas. Nu kan jeg godt sige, at næste gang Brian har en fridag, så køber vi bagels til frokost med herud. Ja. Wow, det glæder mig til. Det glæder mig til. Ja. Men Nadia, du gav også en forleden. Jeg tog et billede og sendte til dig på Facebook. Ja, det er rigtigt, men det var samme sted, men det var bare sandwich-udgave. Ja, Thomas var helt vild med den. Han sagde, den er god. Var det ikke også en god tunmus? Jo. Han sagde det. Du sagde, den var god. Men det var sandwich-udgave. Den tager jeg ikke så tit. Det er kun fordi, den er ikke lige så besværlig at spise i bilen. Nej, så forestiller den er sund. Altså, det var sådan en grovbold, ikke? Så... Jo, men bagelsen er lidt bedre, faktisk. Ja. Det er kun fordi, bagelsen kan du ikke spise i en bil. Nej. Så forestiller den er lidt varm. Og Brian, han bestiller så meget fyld, og lige meget, hvad han vil, jeg kan ikke spise min bil. Nej, det kan man ikke. Man er nødt til at sidde ordentligt, ikke? Og du kan både være en kylling og bacon, tunsalat, æggesalat. Ej. Hvor ligger den i Roskilde? Der ligger lige ved bælte af runden. Bobbel, hvis der er tre krukker. Nå, ved stationen? Den ligger på Roskilde station, Thomas. Hedder den Roskilde Bagels, eller hvad? Den hedder bare Bagels to go. Okay. Ej, det må vi prøve en gang. Det lyder altså godt. Det gamle apotek. Du kunne godt huske det gamle Skov Epa. Der lå en apotek lige overfor. Lige overfor Det er det, Brian kalder det gamle apotek. Det ligger der sådan en rund kubel. Det er begge to go. Okay. Vi har heller ikke været oppe i Roskilde Station 1000 år. Det er lige sådan de tre store krukker. Ja, når man er bil, så kommer man jo ikke lige oppe på Roskilde Station. Nej. Nå. Hvorfor skal jeg lade køre, Nadia? Ja, vi skal have lige med søsteren og hans kæreste. Okay. Brian, tager du kortet og tæppet? Ja. Ej, nu ligger hunden på mit tæppe. Skål. Skål? Det er sgu... Ej, min hund! Det var det, der gør ham med Louis derhjemme. Ej, min lille musiklis. Hvad gør Brian? Brian, du er nødt til lige at kæle hende. Du vipper hende af. Det er ikke Louis. Fordi hvis Louis ligger på hans tyde, så tager han den bare. Nå, nu skal jeg følge ud. Jeg kan lige ud og tisse. Du skal altid tisse, Nadia. God fest. Hej, hej. Hej. Vi må hygge jer. Skal I bade i dag, Sofia? Ikke endnu. Nej, I må gerne bade, hvis I har lyst, så længe det ikke regner. Ja. Hej, Sofia. Har du sagt farvel til Brian? Ja. De skal nok hygge sig. Åh, det er savnet mig, ikke? Sofia. Kom til. Du kom til, det ved ikke. Nej. Ej, hun sagde dog farvel. Det ved jeg, hun altså, nu får jeg jo helt lyst til, bare det var mig, der skulle til fest, Thomas. Ja, det kunne da have været hyggeligt. Ja. Der er helt sikkert pæk. Ja. Og er der? Ja, det er lækkert. Ej, helt sikkert pæk og gris. Ja, i egen have. Ja. Men tag din andre sko med, du kan få sundt i fødderne. Ja, hej, skat. God fest. Læg ned dig nu. Tak, Lille Pas, Harry. Ja, vi ses i morgen. Ja, hej, god fest. Og gør ikke noget, jeg ikke vil have gjort, vel? Kør pænt, ikke? Kør pænt og hils alle sammen fra os. Hej, nå, så to. Nadia og Brian er afsted, og jeg tror lige, jeg går om og ser, hvad pigerne laver om i baghaven. Ali! Det lyder som om, de laver nummer. Når de siger, det ved jeg ikke, eller hvis man siger, hvad laver jeg, og de siger ikke noget, så ved man som regel, at der er noget i gære. Hvad laver I, piger? Ikke noget. Er I ved at lave mad? Ja. Ej, hvor ser det hyggeligt ud. Mor, vi skal bruge vand. Det ser virkelig hyggeligt ud. Så skal jeg ikke få et vand. Du kan bare åbne hullet der og hælde ud af der. Det her? Ja, så kan du hælde ud derfra. Hov. Det ser da også hyggeligt ud. Hvordan er det gået med at så også holde? Det gik godt. Det var godt.
Skal I bade senere i dag? Ja. Altså, det tænker vi, hvis det ikke begynder at regne. Ja. Lige nu regner det i hvert fald ikke. Er det mudderkære? Nej, en suppe. Mm? En suppe, fordi den er så fint at lege sådan. Men det er derfor, vi skal bruge meget vand. Hold, du rammer os på min sko, ikke i suppen. Mm. Nok ikke sådan. Bare det, man lige får lidt, så bliver det mere til mudderkære, ikke? Måske ikke lave kære. Hvad skal I så lave? Suppe. Og suppe? Det er derfor, vi skal have meget. Mm. Nu skal jeg ud og have mere vand. Du kan bare gå ud på toilettet, har jeg det ikke nemmere? Nej. Nå? Og I var ude og blande sliksager, Nadia? Det var vi også. Var I i Glostrup, Sofia? Ja. Er det fordi, den er meget større, den slikbutik? Ja, og alt det der butik, der slikker og sådan noget, det kan man så det. Ej, hvor fedt. Vi har også set sådan nogle, hvor der er nogen, der får sådan nogle fisk med sådan noget i. Og så var der sådan noget, og så købte mig og Holly dem derovre. Ja? Sådan nogle fisk, hvor der var sådan noget hvid chokolade i. Ej, det lyder lækkert. Og vi købte to forskellige, vi købte med røde. Det lyder da så lækkert. Det lyder da, som om det har været rigtig hyggeligt. Ja. Men det kan jo godt være, at I skal bade, inden det bliver regnvejr, Sofia. Jamen, jeg gider godt lige at bade nu. Nej, okay. Han slapper. Fordi lige nu kan jeg ikke, at det er lige rød. Hvad siger du, Holly? Nej, jeg er så fint bedre nu. Okay. Så har Holly lige hentet mig, fordi jeg skal optage dem. De skal bade i poolen nu. Ja. Ja, vil I gerne have luftmadrassen? Ja. Okay. Men det er fordi, der er æderkopper med om. Åh. Det er derfor, jeg vil gerne have nat. Den store? Ja. Holly, har du fået din egen bikini med? Og ser I fine ud? Okay. Det er den her kæmpe en, husk bare, I ikke må dykke under den, ikke også? Fordi så kan man risikere at drukne. Vil I lige hjælpe mig i den anden side? Hvad løfter op? Der er altså ikke edderkopper. Nå, der er. Nej. Kom. I skal ikke være bange for edderkopper. Kan I hjælpe mig lidt? 1, 2, 3. Nu! Wow, det ser lækkert ud, Sofia. Er du modig? Nu er vejret det pludselig super godt. Det er nok stadig lidt koldt, er det, ikke? Nej, må du svare væk? Skøb den efter den. Nej, fordi vi skal have den. Skal jeg gå op på den anden side og prøve at skubbe den her? Vi skal have den. Hold i. Op og til den op her. Ja. Skal I så op på den? Er du med, eller flere? Vi skal bare tænke den. Hvem skal først op? Bare den ikke tipper. Vi kan den. Det går da fint. Den kan godt tippe, altså sådan til siden. Og det er derfor, Sofia, hun siger, at det er godt, at den tipper måske, fordi så kan vi vende os til det. Nej, det går meget godt. Det er ligesom om, jeg får en tømmerflåde. Så kan det blive en sjov leg. Kom så, Holly. Juhu! Og mamma, har du set mig og Sofias snegle? Ja, snegle? Ja. Nej. Jeg har lagt negler på mig selv og på Sofia. Hold da op. Det er godt, at en sej tømmerflåde. Hvad er det, jeg får øje på? Det er, vi skal redde. Kan I ikke sejle hernede af? Ej, har du reddet en mariehøn, Sofia? Det er så typisk dig. Det var ikke en mariehøn. Det var en billede, der lignede en mariehøn. Nå, okay. Jeg tror, hun er på vej ned til mig. Nej, det var det lige at skubbe. Ej, nu kommer solen. Er det ikke dejligt? Jo, så dejligt. Skal jeg skubbe jer? Ja. Nu kan jeg ikke er I klar? Og hvis der I bliver meget vand, så skal jeg solcreme på. Og der er lige at skubbe tilbage til mormor. Woo! Det er sejt. Det skulle næsten have sådan nogle... I kunne padle med, ikke? Ja. Skubber. Skal jeg skubbe jer? Åh, der er en bil! Den er død. Den er der. Den er levende. Hvor? Hvor? Den der ting.
Jo, skal jeg redde bed i ben? Åh ja, det kan jeg godt se. Jeg finder lige noget, Holly. Kan man ikke tage den her sko og redde den med? Kom her, lille bed. Eller vips. Ja. Det er nok en lille bi. Så kan du flyve væk. Så sidder jeg lige her mens. Hvad kunne I tænke jer til? Det var tæt på. Kommer der vand ind, Sofia? Ja. Fordi lige før det gør sådan her, og så den arm, den kan næsten lade dig hen, og så lader man sådan lige. Så koldt, jeg ved det, Holly. Jeg har været i. Der er så meget vand herinde. Jeg har været i forleden, og jeg ved, hvor koldt det er. Kommer jeg afsted med tømmerfloden? Sørøverne er på vej. Jeg sidder lige og slapper af og optager. Men sørøverne er på vej. Skynd jer afsted. Oui. Eller også, så kan vi lege. Hegen er på vej. I skal da først have frokost. I må få nudler eller rugbrødsmad. Er det kedeligt? Ja, kan du ikke lade en gryderet? Ja, tænk mig, at vi skal have julemad til aftensmad. Det var fordi, vi troede, du mente, at vi måtte vælge nudler eller det der resten. Det er til frokost. Men det er jo det, vi troede til aftensmad. Nej, der skal jeg have julemad. Flæskesteg og brunke til. Fordi vi vil da gerne have nudler til. Så laver jeg nudler til jer, ikke? Når I er færdige med at bade. Kan du ikke lade, når vi kommer op? Jo. For ellers så bliver det helt koldt. Jo. Fordi vi bader meget. Jeg skal ikke bare hoppe ned. Jo, det starter. Nej, jeg mener ikke hoppe helt ned, men bare gå ned. Hvad er det der? Hold det. Nu kommer jeg. Det var godt over i den anden tid. Jo, det gav jeg godt. Men nu er jeg jo ligesom her. Nu kan jeg jo lige så godt bare gøre nu. Mamma, er det som om, man har vendt sig til det her vand, der er? Ja, men jeg tror også, man vender sig til det, Holly. Rigtig glat. Ej, det lyder forkert at se. Jeg skal jo falde efter mig. Det var ikke. Nå, jeg var lige ved at glide. Og det er iskald. Mamma, sidste gang jeg bad med Sofia, der kunne jeg bare sætte mig ned og svømme. Ikke? Mamma, hun hoppede bare. Men Sofia, hun sad derop, og hun kunne da svømme. Men hun syntes, det var så koldt, at vi blev nødt til at gå op. Det er også koldt. Jeg gjorde det her forleden, ikke også, Sofia? Nej, mor, det var fordi jeg var i vandet, og jeg havde vandet mig til det, men det var så koldt, at vi blev nødt til at gå op. Jeg synes også, det var lidt koldt det sidste. Hold!
Altså Martin, vi ender med, hvis vi bliver så lang tid i vandet, hvor det er så koldt til sidst. Fordi først er det koldt, og så bliver det varmt, så bliver det koldt igen. Så når det bliver koldt igen, så ender vi med at køre, som det er vinter, og så gør sådan noget. Okay. Sådan gør så flere, når vi fryser. Nej, det har jeg lyst til at gøre det. Jamen, du gør det næsten. Du gør det i hvert fald sådan. Men det er fordi, jeg gør det med vilje. Har du sat en spand efter dig? Har du bundet en spand efter dig, Holly? Du ved godt, hvad mine børtøj kan. Nej, hvad kan det? Mit børtøj, det er jo sådan lidt lyseblåt, ikke? Ja, det er flot. Det er ligesom så flot. Når man kommer ind af vandet, så bliver det sådan lidt mærkeblåt. Nå? Jeg løfter op, fordi man kan godt se det på din... Nå, så bliver det lidt en anden farve. Men det er jo fordi, når det bliver våget, jo. Fordi det er jo mørkere, Holly. Skal vi ikke lege hajen kommer? I skal skynde jer op på tømmerfloden. Nej. Jo, det er sjovt. Det er ikke sjovt. Mamma, vil du se mig? Ja. Jeg vil sige, at vi skulle svømme, hvis vi skal ind os til. Okay. Skal jeg svømme? Ja. Er det koldt? Ej, du er sej, Holly. Det er fordi, når man først er bare sådan her nede med skuldrene, så er det ikke koldt, når man svømmer. Du skal have noget med skuldrene. Ja, det gør jeg også. Det er også i gang væk med det. Ja, så skal der også skal der gang med sig bagefter. Ej, hvor er I sej. Ej, det er koldt. Jeg ved, hvor koldt det er. Ja, ja. Det gjorde det med en tissekone. Var det også det, vi mener, når vi siger det? Lige skridtet, ja, fordi jeg skulle hoppe, og så sad jeg med den her, og det gjorde lidt ondt. Jeg har ikke været nede med min skulder dengang. Vi skal vist... Hoppe, så... Vi skulle vist have lave stigen. Åh, hvad sker der? Åh, jeg fjerner mig lige. Skal I have den op? Ja, så. Okay. Det er dejligt, fordi det er koldt. Så kan I rigtig svømme, piger. I er virkelig seje. Man skal jeg gå... I siger bare, når jeg skal lave frokost til jer? Ja. Vi kan da bare noget værre. Ja. Vi er gode. Hej. Nej, skal jeg? Og Sofie, jeg kunne have lovet, hvis jeg drukte mig på tidspunktet. Ej, det gør du vel ikke, Holly? Hun har lovet mig, hvis jeg gør, at hun ville redde mig. Ja. Yeah. Vi har lovet hinanden, at vi bare tager sådan her fingeren op, og så kommer jeg ind og redder hende. Hvor har vi ikke, at du skulle have bunden? Ja, men tænk, hvis jeg gør sådan her. Jamen, så har vi, at jeg hopper. Åh, ja. Oh, det er dejligt. Det er dejligt at blive kølet af. Ja, det er det. Nu går jeg lige ind og ser til far, han har valgt at frokost til os, ikke? Og så laver jeg nudler til jer lige om lidt. Hej, hej, hej. Det er ikke hej, hej nu. Videoen skal vare en hel time i dag. Hej, vi gider ikke den her. Ja. Nå, hej, hej, lige om lidt. Følg stadigvæk med på videoen, hedder det. Ja. Thomas, er du valgt at frokost til os? Ja. Åh, lav bostej og spejepøls, og så har du kogt æg. Ja, og så har jeg været doven og ikke givet at putte smør på, så putter jeg bare marionette på. Det er bare i orden. Det glæder mig til æggemad. Ja, det er da så lækkert. Det er altså også lækkert. Jo, det synes jeg. Og vi skal have flæskesteg i aften, julemad. Kan I godt lide julemad? Ja. Yeah. Fordi vi skal have flæskesteg i aften. Skal I ned i center? Yes, I like julemad. We're talking about it right now. Oh, do you speak English? Yeah. We have an English channel. Do you want to come on my English channel? Nej, det er bare for sjov. We are very good at English. We are the best in the class. Oh my god, there's a broom bus. I low in the bush today, and I tried to get him out, and then he... Yes, there was a broom bus. Nå, men jeg skal bare lige høre, skal I sende dig noget? Cykler I? Yes. skal du have nogle penge med, Malle? Yes, 200. Kan du godt have at købe glaskartofler med hjem til julemad? Glas? Glaskartofler, det er sådan helt små kartofler. Kartofler i glas?
Altså, man bruger dem til brune kartofler, Malla. Brune? Ja, jeg ved, hvordan de ser ud. Man går bare lidt eller Netto. De koster noget med 5 kroner per glas, eller sådan noget, 10 kroner per glas. Det er meget billigt. Yes. Hvis du kan købe sådan 2 glas, I må bare ikke komme galt afsted med det, vel? Jamen, det gør vi. Ned i cykelkåren med det, ikke? Jeg har hørt om en trend, der er herude i Jylling. Ja, der hedder Wait the Busk. Der hedder hvad? Wait the Busk! Så springer man i buske, og så... Wait! Smerte! Nå, ja, man skal se, om den kan tåle den, så... Yes, and we are not 0-10, og så blødhed 0-10. Okay. Ej, så du kan... So you should hop in the busk. Hvis, man, hvis der er pikke på, så er det en 10, eller hvad? Det er smertefuldt. Ja. Ej, hopper man så i en busk, eller hvad? Ja, og vi er ikke med til det, men we are not alone in this. Okay. Jeg kan høre Emily, hun vil være klar til vores engelske YouTube-kanal. Ja, ja. Så starter vi en video. Så vi vil have family in English. Jeg ved, I joker. Nå. Oh my god. Ej, det er min... Du skal altså ikke have mine sko på. Your cycle. Har du sat den forkert, Malle? Your cycle helmet blinky. Det var lyst til at tjekke. You have lights on your helmet. Nå, jeg kom til at... Nå, nu skal vi til at hygge med noget frokost. Og nu tror jeg, at videoen bliver meget længere. Hva, Nilla? Så må vi se, hvor mange minutter videoen løber op på. Yeah. Ikke? Så må vi se, hvor mange minutter videoen løber op på. Ikke? Mm. Og de store piger, de er lige kørt i centret for at shoppe. Ja. Yeah. Glæder mig til julemaden. Yeah. Og pigerne bader herude, så det er bare så dejligt. Dejligt, solen endelig tittede fra. Men tusind tak, fordi I så med på den her lange video. Skriv i kommentar, om I synes, det skal være lange videoer i fremtiden, eller bare sådan nogle små nogle af 10-11 minutter. Tak, fordi I så med. Hej. Hej.